Altså, meget forskel der lige fra den her til sådan en her. Yes, som de her store her, der kan sidde 20 mennesker i. Yes, min strøm blinker, jeg forstår bare ikke, hvorfor der ingen fly er. Jo, der er et her. Genève, Bordeaux, yes, men strømmen blinker, men nu så lige at filme mig lidt. Den her kamera ved at dø, og nu er videoen lige splittet, så det er ret åndssvagt. Så må vi filme et par minutter her. Jeg skal filme en time og et minut. Så det bliver sådan en meget lille del. Jeg skal bare sige skål, jeg vil uploade det her, jeg skal have noget strøm på kameraet her. Nej, fint nok, så vil jeg lige kigge, hvad det er, jeg har fået for pengene, jeg betaler næsten tre gange så meget. Klokken er 20.08 her. Jeg vil lige åbne op af en grund til at lukke ned nu. Så jeg tror lige, jeg vil lufte ud for natten her. Jeg vil lige lufte sektoren igen her. Så jeg får sådan set bare at starte i seng, men det tager langt, mange timer at opnå, eller mange timer at oplade det kamera der. Så skal jeg oplade til kl. 10 i aften, 2 timer eller sådan noget. Jeg lader det kamera lidt over 2 timer, så er der en strøm til en time. Yes, optaget 2 minutter. Så skal vi lige drikke det her, inden så ikke vælter det i hvert fald. Jeg skal også lige vaske hænder og have sprøjt med det der chokolade der. Yes. Op til 3 minutter.